Overvejer du at sælge dit guld og sølv? CO Guld tilbyder gratis og uforpligtende vurdering af dine smykker, uden nogen skolegebyr. Hej. Velkommen til. Tak. Kommer du med herover og sætte dig en gang? Ja. CO Guld holder til i Rødovre og henvender sig både til forhandlere og private. Hos CO Guld lægger vi stor vægt på tryghed, gennemsigtighed og personlig service. Og vi giver altid kunderne den højeste pris på deres guld og sølv. Efter en grundig analyse og vurdering får du et tilbud. Og som du kan se, så er der for 14.406,69 øre. Tager du imod tilbuddet, ordnes papirerne, og pengene bliver overført med det samme. Jeg synes, det var en super god oplevelse. De var meget venlige og professionelle. Jeg vil helt sikkert gerne handle der igen. Også på Trustpilot har talrige kunder med stor tilfredshed skrevet om deres oplevelser hos CO Guld. De seneste år har flere danskere end nogensinde før solgt deres arvesmykker, fordi guldprisen har været historisk høj. Aldrig før har du kunnet få så meget for dit guld og sølv. Så der er ingen tvivl om, at det er en rigtig god idé at stå til nu. Du er altid velkommen til at besøge vores kontor, eller vi kan komme ud til dig. Så siger jeg tak for handlen. Tak i lige måde. Godt, hej. Ring og aftale et møde på 22 25 55 04 og læs mere på coguld.dk.